her video. I dag skal vi spille Nine Nights. Eller sådan noget. Jeg har næsten ikke spillet det før. Og det er event. Ja. Og jeg skal spille det rigtig mange gange. Så ind i den her. Den her? Ja. Nu er vi sammen. Ja, jeg håber, at vi ikke bliver smidt ud. Fordi så bliver det sikkert en dårlig video. Yes, vi bliver ikke smidt ud. Hvordan er du allerede inde? Nu er jeg inde. Jeg skal have de her wifi. Bro, man, jeg skal have... Bro, jeg har kun én. Jeg har sgu da også kun én. Nå. Ikke kasten. De er gode. Og som I ved, Magne, han er ikke så klog i det. Ja, jeg ved sgu da bare ikke tingene, med. Yeah. Skal jeg kaste den? På en kanin? Det må du selv om. Du one-shotter den med den. Men du har kun én. Lige lidt scrap. Meget scrap. Det er det bedste scrap i spillet. Det er 4 gange på. Eller hvad fuck det egentlig var. Fuck, vi er meget. Jeg er 120 på. Jeg skal købe. Jeg køber bare 1000 af de her. Ask, hvad er det? Nej, jeg skal ikke købe det. Jamen, jeg har lige brug for 28. Du har brugt sygt meget. Ja, det var også bare lige vendt. Der er også en til af de her vaskemaskiner. Bro, du har lige købt. Hvad skal du bruge en fryser til? Jeg skulle ikke købe den fryser. Nå. Har jeg det? Hvor sagde du det så, mand? Jeg troede det. Det er dag 2. Hvad kommer der? Hvad står der? Boller 6-7. Han siger måske kommer der en bacon. En bacon? Ja, det gør der lige ved dig, jeg stjal den. Jeg skal lige komme med en. Der er en her. Ja. Så nu her. Det er første gang, jeg bruger en bacon. Jeg har en klasse, hvor jeg starter med dem. Nå. Vi er lige klar. Ja. Men jeg kan ikke finde noget at dræbe kaniner. Nå, jeg bruger sgu da bare bacon. Jeg stjæler dit græskar. Det skal fandme væk for dig. Esther Bunnyfoot. Ja, det er det ven, vi har ikke brug for. Jo, så kan du have mere i din sæk. Nå, ja. Her. Jeg er træt. Jeg tror ikke, jeg gider noget, hvor jeg skal løbe. Yeah. Fuck, du er sød. Jakob løber bare rundt med pumpkinbrunner. Hvis jeg så laver energi, så spiser jeg det bare. Det er sikkert sygt lort i IQ. Jeg ser det crafter lige en map. Man, det er kun os og dig. Os og dig. Hvad siger han? Esther Wolfpelt. Jeg er ligeglad. Hvad står der? Okay, something some stuff. Giant sæk. Det er den bedste sæk. Magne. Oil boils. Det er det bedste til at brænde. What? Nu er bålet ikke level max. Jo, det er 5, er det ikke? Jo. Nej, det er 6. Jo, det er kun i 5. Ah. Jo, bålet er kun i 5. Har du taget alle de der olier? Ja. Okay.
Men 5 er det ikke også meget? Jo, det er det andet bedste. Det kan vi Er godt det svært? Jeg har prøvet at have den i 6 i et event, og ikke i et event. Skal I have... Eller skal det være mit Bra, jordbær hvorfor? eller æble? Det her. Du skal ikke ud. Jamen, Mange. der er 2 slags, man kan Der kommer vælge. altid et eller andet ved bålet. Man, der er sgu da en oilboil. Put den på bålet. Oil barrel hedder det. No. Der kommer mange af de her mager. Hvad kan man med dem? Nå, Du kan æde dem. det hedder dinner, tror jeg. Jeg stjæler dem på dig. Er de gode? Ja. Og så giver jeg lige noget andet til dig, Mark. Det er denne her. Du har dit. Vi pauser lige ved. Chestene. Nu er der ruby chestes. Men den fuck åbner jeg. Bruh. Prøv at gå i first person. Chainsaw. Bro, man kan ikke her. Bruh, fuck. Man, den her kan du åbne. Hvor? Her. Tactical shotgun. Må jeg få den? Man, må jeg gerne få den? Så får du en motorsav. Nej. Jo. Så får du kunai. De er bedre. Nej. Jo. Det er de sgu da ikke. Ja. Må den godt have gennem? Bedst. Prøv lige at holde den der knap inde. Hvad for en? Nej, jeg gider. Og du tæller. Jeg ramte bare lige en kanin, du var ikke mening. Hvor ser man den skud? Okay. Det vil jeg godt sige. Har den kun et skud tilbage? Nej. 4, 5, Nå, jeg skal... 6, 7, 8, 9 og 10. Nu kommer jeg. Man, du Jeg kommer døde. i live den næste dag. Oh my god. 2, Og jeg er jo helt vild, mand. 3, Eller gul og blå. 5. Man, du skulle have den der chainsaw. Det er faktisk godt lige farverne, men... Du lagde den herover lige før. Jamen, den er lige Klar der. eller parat, eller hvad er det, jeg siger? Tag den derop. Så kan du... Ud og få mine træer. Må du gemme den. Skib det der. Oh shit. Det var ikke meningen. Okay, hvor mange skal Så tæller du til så mange her. 8. Ja. Jeg har bare fået godt i den her. Hvor man tager lillefingeren ned. Okay, 9. Ja. 9. Bro, så går du ind foran. Nej, det er fordi, der spawnede de der Jeg portals. gemmer mig et sted. Hvad frygter du? Okay, Kuner, bro. jeg går herover til og så. Og hvor er det? Kan jeg så mange? Man, tactical shotgun er bedre. 2, 3, Fuck, hvad er det? 4, Hvad stod der? 5, 6, 7, Man, hvad stod der? 8, Det, jeg læser sgu da ikke det der. Men jeg kan godt. Bruh, du er dum. Nå, det var alien chesten er lige her. Ej, mor. Der er Mit hår. jeg kunne også se, alien armor fik jeg. Nej. Hvor er den? Heroppe, hvor jeg står. Og gemmer mig et andet sted. Okay. Og så skulle du huske at kigge her igen. Jeg hælder lige vand. Hvor lå Magne, jeg ikke skal med vi- der? Hvor var du? Jeg hælder lige vand på en kop te herovre. Og scrap. Du tager til 25. 25. Ja, Okay. det Hvor skal sagde du. du? Jeg går i gang. 1, Bruh, heroppe. 2, Her. Og gør sådan her. Nej, ja, bruh. nej, jeg laver lige noget te imens. Okay. Jeg ved sgu da ikke. 5, Så kom tilbage til bålet. Og hvor så? 7, Så heroppe på den her. 9, Er det en alien chest?
Ja, Er den god? bra. Så ser vi dog lige, hvad du får. Er den god? Ikke tage, hvad jeg får. Læsekanal. Trolig, jeg kunne tage den. Man skal vi bytte noget for den. Hvad er det? Den har hammer. 22, Nej. 23, Hvad med katana? 25, 26, 27, 28, Manne, hvad med og katana? 29. Jeg var bare, jeg skulle kun sætte til 25, så er jeg færdig. Hvad for noget? Alle mine koner ikke for den. Hallo koner ikke kan skyde sygt hurtigt. Og tæller til så meget, som du talte til. Nu køber jeg bare alt muligt. Du skal sgu da købe sådan noget skrald. Jeg tæller til Skal jeg lige bruge alt på noget skrald? 1, Nej. Jeg bruger lige noget. 3, 4, 5, 6, Prøv lige at stå stille. 7, Man, prøv lige at stå stille. 8, 9, Prøv lige at gå hen i den her. 11, Hvad for en? 12, Den Jeg her. skal jo ikke dum. 13, 14, 15, 16. Bla bla bla, blæ blæ blæ, blu blu blu. Jeg er den eneste, der er i first person. Nu må jeg mig. Nu kommer der Diamonds lige lidt, tror jeg. Og Han så sagde, skal at jeg han tælle havde til, hvor meget Blødt tæppe. under et blødt tæppe. Det lyder Ikke også på mit dejligt. bær. Det gør jeg, og så tager det med ind i sengen. Ja. Jeg føler, at pause hele tiden. Hold nu, jeg har en partyhat på. Bro, Magne. Der var en Inferno stort her. Så trykkede jeg bare på den, og så var den væk. Nu lover jeg Mystisk nu. sidste tur til at gemme, og så kan vi putte sammen. Hvor mange af dem her kan man lige have på? Jeg gemmer mig. Jeg gemmer under man have flere? denne her et sted. Det kan jo være, vi skal Prøv se. at se, hvordan jeg ser ud. Under bordet. Drenge, Du skal hele tiden trykke på må jeg den. ikke lige spørge jer om noget? Jamen, Hvad? bliver man så hurtigere, Magne? Er der 2, What the hell? Det er lækker. 4, 5, Er det ikke fordi, du er i first person? 6, Ja, det lækker, når man er first person, når du ikke gør det. Gør det ikke. Men jeg kan ikke komme ud af det. Jo. 10, Kryds. 11, Bra. 12, 13, Kan du kunne. Ask, kan du ikke lige sige lidt stille? Bare lidt. 17, Hvad skal du nu? Indtil jeg bliver gammel. indtil du bliver gammel. Er det ikke også det, jeg er i gang med? Hvad? Og jeg tror, det bliver travlt uge næste uge. Diamond. Nå. Skal jeg finde noget nu, Bry? Prøv at se, hvad gul jeg kan blive, Ask. På et tæppe? Nå, så siger den lidt svært at finde dig. Ej, den er helt... Den virker ikke, den her. Der burde sgu da røre med diamonds. Nu føler jeg, at jeg er blevet skamet. Hvor skal jeg så finde dig henne? Hvad hed det? Ruby chest. Okay, vi har fundet en ruby chest. Og så går du ind over, når du lige er et millisekund tilbage. Finde dig. Jeg kan heller ikke se noget, på grund af at jeg er så gul. Change. Tog du mine andre ting? Hvad? Tog du mine andre ting? Er du her? Det jeg fik. Nej, jeg fik nogle flere ting, tror jeg. Nej, det er Ej, Gry, jeg kan altså slet ikke finde dig. Hvor er du Det henne? lignede det bare.
Når eventet færdigt. Jeg kan høre dig, Nej, men jeg kan altså fordi ikke når vente eventet er på færdigt, bliver man smidt ud. min seng. Jeg kan ikke få en hver. Okay, du siger, der er et diamond træ. Filmer du? Ja. Så kan man vælge en af dem, tror jeg, jeg skal dele, så når du popper i munden. Var det? Det var da godt nok ikke så godt. Jeg tror, du lige nu skal vælge. Skal du have den der flaske, eller Jeg begynder at lære det lidt med af for helvede. slikpind? Der var lidt, der satte sig på mine fødder. Ja, det er okay, det var dig. Jamen, så tager de begge to. Det er søde onkel Kasper og Sandra. Kan vi ikke? Altså, jeg tror kun, der er 3 minutter i ventet tilbage. Hvad? Så siger vi, at vi begge to godt må tæt på. Ja, nu er det nok 2 minutter. Før sagde jeg 3. Nå, lad os bare slutte videoen. Vi ses.